Men jeg kunne sgu da godt tænke mig at prøve at være i en film, et eller andet, bare et eller andet, der er pisse, ikke, som du sagde. I tidens morgen er kunskabens træ engang ude i højværdigt. Der var jeg så lige en fed bolddreng. Jeg kunne da godt tænke mig at prøve sådan noget. Det var skide sjovt. Nej, men som du sagde, jeg også prøver, at mit barn kan se, jamen for fanden, han er i far. Jeg trykker på nogle knapper på en maskine, og så snurrer jeg rundt, og så håber jeg, at jeg vinder et eller andet, men det gør jeg nok ikke. Jeg kan godt lide, at jeg kommer. Behagelige mennesker. Altid en god betjening. Og kniber det, så kan jeg få det. Ja, jeg skal have en løn med. Tusind tak, Ben. Det kunne ikke lade være. Kunne du selv smage? Det kunne falde mig ind. Hvad er ingredienserne i lykke? Det vil jeg gerne rigtig have sat svar på. Hvem har recepten til at blive lykke? Der er noget lidt forkert over det. At være her. Og det er meget, meget rart. Det er virkelig ment godt, ikke? Altså, fordi jeg selv tilhænger af at kunne sidde her, men der er en lille synd i det, ikke? En lille bitte synd, og sådan, som er meget tillokkende. Min papdatter, betrøjer, hun er så glad for mig. Jeg kom jo sammen med hendes mor, indtil hun døde. Så stod på træer pludselig uden noget familie. Jo, den eneste. Ja, jamen, så er jeg, papfar. Det er jo også hyggeligt. Når vi står bag barn nogle gange, så skal man sådan ligesom også måske være en lille mor, og en socialrådgiver, eller en pædagog, eller ja, psykolog. Som jeg siger, problemet er, at det er jo virkelig slugt, ikke? Du kan jo ikke drikke dine problemer væk. Det er jo ynkeligt et eller andet sted, fordi der er altså mere i livet, ikke? Jo, men det er det sidste for det. Jamen, det er jo fanden. Jeg kan godt, jeg vil også til at træne igen, og når ikke, men det ikke, fordi så holder jeg også op, ikke? Fordi det kan ikke bevæge. Fordi hvis du finder en kæreste på et værtshus, jamen det er også noget, jamen så kommer man også på et værtshus. Vi kommer herned og spiller bare, og så drikker vi selvfølgelig også nogle ydyver. Vi har altså også nogle ting, vi skal passe bagefter os. Altså, vi har et arbejde, og han har noget skole, vi skal passe. Så man skal så lige passe lidt på, altså lige ydyver. De der hverdagsaftener, så de kan godt være lidt svære en gang imellem os. Så har vi så fest derhjemme i gang med, men så bliver der holdt fest, og så bliver der holdt fest lige pludselig også. Og så står der 50 mennesker, der synger med, og slapper du på det hele, lige pludselig. At komme hen i fra arbejde og få en kold top, når man er på arbejde 9 timer. Jeg tror ikke, det er, man bliver sendt ned på for at gå ind og tage en øl efter fyret. Thank you.
blive rigtig gode venner hernede på det plan, som jeg synes er i orden. Og selvfølgelig får man en lille brænder på nogle gange. Det kan ikke undgås. Men man kommer hjem, så brænder det nu, og så siger man, nå ja, det var så den der, der gik der. Ikke? Jeg har valgt det liv. Jeg har valgt det liv. Ikke? Og vi er vist i 38 år, og vi har det ikke. Det er så godt. For at sige dansk. Det er dejligt. Det er dejligt. Jeg har læst i avisen, at folk går amok, hvis de får, hvad de ønsker, og pludselig har nok, og glemmer værdien i et nederlag. Eller leve i drømmen, end at leve den ud. For i morgen er alt muligt, og jeg frygter den dag, hvor ingen frygter dommedag. Bare den er værd at vente på. Vi to har ingenting, som vi skal nå. Bare nogen kunne lade billedet stå og lige så stille. Lad tiden